Kunne du tænke dig at læse Thortrans' første ESG-rapport? Rapporten er fyldt med værdifuld information om vores indsats inden for miljø, E, sociale spørgsmål, S og god selskabsledelse, G. Rapporten strækker sig over 22 sider og repræsenterer vores forpligtelse til at være gennemsigtige og bæredygtige. Lad os først kaste et blik på vores miljømæssige indsats. Vi har nøje undersøgt og dokumenteret vores aktiviteter og resultater inden for miljøområdet. Dette omfatter vores udledning i henhold til Scope 1, 2 og 3 kategorier. Scope 1 dækker direkte emissioner fra vores virksomhed, men Scope 2 omfatter indirekte emissioner fra energiproduktion, som vi bruger. Scope 3 inkluderer vores øvrige indirekte emissioner, såsom transport og leverandører. Vores mål er at reducere vores miljøpåvirkning og minimere vores udledninger, og rapporten giver indsigt i vores fremskridt og planer inden for dette område. På det sociale område har vi for anden gang opnået anerkendelse fra Randers Kommune i form af deres CSR-certifikat. Dette er et tegn på vores dedikation til at opretholde høje sociale standarder og styrke vores forbindelser til lokalsamfundet. Vi har også arbejdet med GROW, den sociale bæredygtighedsberegner. Dette er for at vurdere og forbedre vores sociale indvirkning. Denne proces har hjulpet os med at identificere områder, hvor vi kan gøre en positiv forskel i samfundet, og vi er stolte af vores resultater. Samlet set er vores ESG-rapport en refleksion af vores forpligtelse til bæredygtighed og ansvarlig forretningspraksis. Den tjener som et redskab til at måle vores fremskridt og identificere områder, hvor vi kan forbedre os yderligere. Vi ser frem til at fortsætte vores rejse mod en mere bæredygtig fremtid, og takker alle, der har bidraget til vores succes inden for ESG-området.